steak. Ja, jeg elsker den. Chicken. Steve laver chicken and stick his hair. Ring on the bell. Me a chicken and ham and steak. Super spicy. Henter du lige noget pizza? Der er ikke mere. Hvad mener du? Jeg fik engang et stykke i går. Men jeg spiste 10 i går. Hvad? Du spiste en hel pizza? Ja, du tog jo aldrig en. Fuck den her film. Ej, jeg finder noget pizza. Jeg går hen på det nærmeste pizzeria. Vi ses. Okay. Ej, jeg tror så bare, det er en tyk, så kan der gemme det hele til sig selv. Lad os lige se. Lad os se. Oh my god, hvordan kan han spise så meget? Jeg synes, hvad der er galt med. Og så må jeg vel gå ud til det næste pizzeria, for jeg gider ikke engang tage sko på. Jeg skal have det. Marius, jeg er hjemme og gæt. Og prøv at gæt, de havde ikke mere pizza tilbage. Nu kommer jeg op og giver dig en flade. De havde ikke mere, fordi du hele tiden spiser det, din... Ved du hvad? Jeg har det. Vi finder et andet pizzeria langt væk herfra. Og så bliver vi arbejdere. Så får vi gratis pizza. Nå, jeg gør mig klar. Kommer du? Okay, men jeg var altså lige ved at komme i level 100 i Fortnite. Pizza 2. Ej, din lille pizza. Så er vi på vej. Ja, hvor lang tid er turen nu? 9 timer. 9 timer? Har hun blot vi ansat? Nej, kryds fingre. Hey, der er en tankestation. Kan vi ikke lige få noget mad der? Nej, du har fået nok med din tyk sak. Hvad? Jeg kun spiste 10 pizzaer i går. Hold nu kæft. Og fremme til destinationen. Endelig søgt. Er det der pizzeria-sted? Ej, det er fandme lort. Vi har kørt 9 timer, og jeg er fandme skuffet. Hold Jo, nu. lad os bare komme ind. Ja. Hej, jeg har lidt opkald. Hold din kæft, jeg har et opkald. Luk munden. Hej, mennesker. Hvad kan jeg gøre for jer? Eller først så skal jeg sige velkommen til det hjemsøgte pizzeria. Nej, det lækre pizzeria. Hej, figur eller hvad det nu er. Vi vil gerne blive ansat, simpelthen. Vi vil gerne have et job. Sig mig, hørte jeg rigtigt? Eller sagde du ansat? Ansat? Vitterligt ansat? Ansat? Holy shit, måske er jeg bare døv. Men, vil du gerne være ansat i det her hjemsøgte, lækre pizzeria? Det er lort. Nej, lækre, nemlig. Men ja, selvfølgelig. Ja, jeg finder i jeres forklæder og sådan noget. Okay, de der 9 timer, de var så meget det værd. Ja, nu får vi endelig et job, og så kan jeg købe flere pizzaer. Hej, her er jeres maske. Nej. Hvad var det? Nå, vi har desværre ikke flere sådan håndklæder, eller klæder lige nu. Så ja, I må nøjes. Whee! Var han ikke lidt sos? Jo, jeg synes, han var lidt mærkelig. Ja, men det er også lige meget. Lad os lave pizza. Hey, skal jeg pølse? Okay, måske er den her dejligt for stor, men sådan her gør de i filmene. Ja, der er over mig. Jeg kan ikke høre. Mine nye ansatte, de er fandme dårlige. Måske jeg gider ikke at fyre dem, fordi det er jo synd for dem. De har kørt i 9 timer. Men lige. Jeg kunne også stå ikke. Nej, det kan jeg ikke. Men lige, jeg har en idé. Dej. Stop, nu har jeg fået dig. Sorry, jeg kaster den. Nå, der er manden, han... Gå ind i chefens kontor. Hvad er det for en lyd? Det tænker jeg Gå også. ind i chefens kontor. Siger man noget med gå ind til chefens kontor? Men det må vi ikke uden chefen. Lad os bare gøre det alligevel. Ja, okay. Chefens kontor, lad os gå ind. Ja. Der er ikke rigtig noget herinde, det er meget stille. Ja. Hvad? Nu snakker han igen. Ja. Jeg har slået jeres chef ihjel. Har du slået chefen Jeg vil ihjel? have, I skal prøve et What? spil. I skal finde hans livret, ellers slår jeg jer ihjel. Og I får 10 sekunder. Oh, fuck. Okay. Hvad er chefens livret? Pølser? Nej. Brød? Nej. Gulerødder? Ikke sådan.
Okay, er det spejlæg? Er det scramble egg? Er det bacon? Er det pizza? Er det burger? Nej. Jeg kan ikke finde det. Har du fundet det? Nej, hvad er Nej, det? vi er færdige. Nej, tiden er gået. Nej, lad være. De vil sikkert aldrig det var mig.